Så har vi fanget en, tror jeg, glad Christoffer Frederiksen her efter 5-0-sejren mod Esbjerg. Christoffer, det var jo en fed eftermiddag her i Nordjyske Bank Arena. Ja, det var dejligt. Måske folk havde regnet lidt med, at vi ville vinde, men at det alligevel blev 5-0, det kom som en dejlig overraskelse. Ja, så 4 danske mål ud af 5. Det er jo også noget, der kan bruges på den lange bane. Ja, selvfølgelig. Det skal ikke kun være vores udlænding, der skal lave målene, så det er dejligt også at have nogle danske mål. Men hvad er det, der gør, at I er så markant bedre end Esbjerg her i dag? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Jeg tror, vi skøjter mere end Esbjerg gør. Vi holder os nok lidt mere til vores koncept end Esbjerg gør. Det er svært at sige. Esbjerg har ikke fået den bedste start. Så det er svært at sige. Og så jeres disciplin, altså. Der var ganske få udvisninger både i dag og også i fredags nede i Vojens. Og det er med til, at vi holder 0. 2 kampe i streg. Det er vel en del af forklaringen? Ja, det er en del af forklaringen. Og så en anden, i hvert fald en stor andel er, at vi måske har ligaens bedste målmand. Han tager nogle fantastiske redninger også i dag, og det gjorde han også i forrige kamp. Så han bliver meget vigtig for os på lang sigt, såvel som at holde disciplinen. Og den her sæsonstart, vi har fået nu er vi et par måneder ind i sæsonen, og I bliver bare bedre og bedre, og det hele det spiller, det er vel, det kan vel blive til rigtig, rigtig meget det her? Det kan det, men nu vil jeg vil ikke love noget som helst. Jeg har prøvet for at se lidt dum ud efter et tidligt interview på sæsonen. Men det kan blive både det ene og det andet. Vi er et hold, der arbejder godt og har en god defensiv, og vi har nogle målscoretyper, men vi tager en kamp ad gangen, og så må vi se, hvad der sker. Men det vi i hvert fald kan love, det er, at vi den 25. 26. januar skal spille Final Four i Aalborg. Og den første kamp, vi skal forhåbentlig spille 2, den første kamp mod Sønderjyske. Billetsalget, det starter i morgen. Kan du ikke lige sige noget til de fans, som måske lige mangler at komme ud på Istad, at nu skal de bakkes op i Final Four, når det er så tæt på? Jo, men altså, vi vil gerne se så mange som muligt, der holder med Frederikshavn derude. Det lyder forkert at sige, men det er måske det nemmeste pokal at vinde. Det er 2 kampe, så vi har brug for en masse støtte til de 2 kampe, og så forhåbentlig 2 kampe, så må vi se, hvor langt det rækker. Men nu mere støtte vi får, nu større bliver sandsynligheden måske. Det var i hvert fald en god opfordring til at komme til computeren i morgen og lige at få bestilt nogle billetter derude til. Tak for det, og tillykke med dagens sejr, Christoffer. Mange tak.